Hej og velkommen til F1 2013 Co-op episode 2 sammen med Vejsgeje. Jeg tror selvfølgelig, at alle kører en co-op. Vi har kun noget kvalifikationer og træning og alt fisk der. Stavs og jeg er kvalificeret førstepladsen. Lewis Hamilton på anden, Fernando Alonso på tredje, Sebastian Vettel på fjerde, og så Vejsgeje på femte selvfølgelig. Lort. Ja. Banen, fordi I ser ikke om jeg sidder så hurtigt, det er fordi, at banen er sat til. Hvorfor var der lige en med Lotus, eller en med Rosberg, der kørte banen? Og hvorfor kunne de have banen ned i bunden? Fordi de kan. Ser du også det? Jeg lader ikke lige mærke til det. De er lige at køre. Jeg er så bare irriteret over, at jeg ikke kørte hurtigere. What the fuck? Det går til at se videoen, hvis der er i hvert fald. Om ikke andet, banen er sat til at være 100% regn. Så det er et regnvejrsetop, vi kører med. Derfor sidder jeg ikke så hurtigt. Men lad os continue og fortsætte. Men hvorfor kørte Webber og en anden... Jeg ved ikke, hvad de lavede. Ej, det er så meget mærkeligt. Så du ikke også det? Nej. Nede på en skærm, de kørte bare lige ud. Jeg så hjem. Det ikke. Nede hjemme første fingre, kørte de bare. Det er til ham bare her i Q3, det er der, jeg sætter min langsomste tid overhovedet i kvælden. Trafik. Alle folk vil ud til en omgangssted, ja, der er kun 10 minutter. Ja, det var også rigtigt. Jeg ramte jo trafik på alle omgange, så... Det er noget pis, men fuck it. Ja, fordi jeg blev nødt til at sætte nogle lorte indbremmende svingende og køre hele indenbanen, i stedet for ude banen, hvor jeg gerne vil være. Ja. Så det er noget pis. 100% wet, og det regner. Kører jeg mere, lov stack. Jamen, vi starter på wet tires, så fald. Eller, det er den sat på. Ja, så, okay, så slukker jeg. Jeg lå også presse de der option tires, der er pænt meget under det, så... Ja, jamen, det kunne lige så bare teste dem. Vi havde ikke nødt til at bruge dem til højsyn alligevel. Formentlig ikke, nej. Nå, wet, her. Okay. Det bliver en hård omgang. 14 laps, det er dog ikke så voldsomt. Corsia siger, at fuel strategien bliver normal. Ja, det var 14 laps. Ja. Lap 7, det er jo fint. Ja, det er det setupet. Jeg har selvfølgelig pakket færm på, så vi kender på noget, kun frontvingen. I er selvfølgelig bare stop. Jeg vil ikke de sidder anbefale, så der er det er bare et hurtigt setup, jeg lige har sat sammen. Til at klare på, om det er godt eller ej. Men det finder jeg i hvert fald ud af. Er du klar også? Ja, men jeg venter bare på dig. Go to track. Og lad os håbe, at vi får en god start. Det er jo trods alt wet, så det er der, hvor at danskerne de kommer i spil. Ja, der er ikke danskere faktisk gode til at køre i regnvejr. Eller om natten. Ja, ja. Hvad siger du? Men er det ikke Jan Magnussen, der er god til at køre i regnvejr? Det skal jeg ikke sige om Jan, han er. Marcus Sørensen er pænt god til det, og Kevin er også awesome til det. Og Tom Christensen er røvgod til både at køre regn og nat. Han er så også bare generelt røvgod, så... Ej, jeg kan se. Åh, det regner. Prøv lige at se de vandpytter der rundt omkring på banen. Åh, oh, my days. Det er fedt. Det er bare træls. Det er fucking snyd. Fettel, han står lige ind i tørvejr, eller man skal sige. Eller, ja, hvor der kan være, fordi jeg skal starte lige med at køre i en vandpyt. Det gør jeg sgu også. Godt spil. Så, Webber, du sigt. Hold op. Åh, jeg blev for langt. Åh, der er et greb på begge sider af Alonso og Hamilton op på siden af. Jeg fik en lortestart der, mand. Jeg kunne overhovedet få gang i bilen, mand. Det kunne jeg heller ikke. Det var sådan, som var i går i Epic Crash League. Jeg er bare meget i tvivl om, det setup her, det kan bruges til noget i regnvejr. Hvad er din navn for os? Jeg kan ikke huske det. Jamen, det er mest det, jeg på under, hvor jeg har kejne grip med bilen. Jeg kom helt ned på 12. pladsen eller sådan noget her. Jeg kom også lidt ned, men jeg kan gå op på anden pladsen. Ja, jeg kom op igen. Jeg tog bare ind igennem inderbanen i svingen. Men stadig igennem, hvad er din ridhøjde på bilen? Jeg kan ikke huske det. 1.33. Jeg satte den bare lidt hurtigt, og satte det. Det er meget fint. Det plejer at passe mig godt på noget regnværsvis. Du ved godt, jeg interesserer mig ikke for at indstille bilen. Jeg vil hellere bare ud og køre lort. Ja, det ved jeg. Det vil da være med at presse bilen på mig lige i starten, fordi at banen der er intet vejgreb i den. Din mor har ikke noget vejgreb. Så. Nå, var skal du bare ligge det ude der? Mig? Ja. Nej, jeg var bare ind over at købe den lige med. Ja, jeg synes bare lige, at den... Jeg synes bare lige, at den bare wiggled det. Nej, ja, en tre bakke er for korrekt, fordi jeg var nemt med... Åh, for helvede. Du kunne nemt at hjulspændt sat den rundt. Nej, jeg glemte bare at tjekke, om der er en traction control på. Nå, det er fint nok nu, jo. Ja, jeg tror, jeg vil næsten skyde på, at der ikke er alt det hjulspændt, lavet i starten der. Hvis der er hjulspændt, så... Jamen, jeg synes i hvert fald, det kom jo ingen vejene. Det var ikke mærkeligt, når du accelererer op af en bakke eller sådan noget ud af sving, så er det ikke mærkeligt, om den er hjulspændt. Ja, det skal jeg ikke. Fuck, min dæk har allerede taget meget skade, min bagdæk faktisk. Gravis ord, holder. Ja. Bare, ja, lige præcis. Du har selvfølgelig også gamepad, så... Ja, det er lidt svært at undgå at holde gamepad i bunden. Altid er jeg selvfølgelig bare at slippe den, men...
Ja, i hvert fald ikke den hurtigste på langsiden, det kan jeg hurtigt sige. Ah ja, jeg synes, den var så fint og klar. Jeg ja, også det var sagde, at inden, inden vi gik videre til 3 eller Q, eller inden vi gik videre til qualifying, jeg skulle også sige, at vi gik os til, for jeg kunne høre den ikke, den maxede ikke helt ud i gearne. Mm, og hvis okay. Også det ville endnu værre, når der er, man kører på randvær. Oh no. jeg laver bare en pæn slange her. Nå, jeg er sammen med alle sammen op. Okay, selvfølgelig er det, jeg kan ikke. Er du sikker på, at du ikke skal have det langt siden, jeg lægger bare blokere dem. Jamen, er du sikker på, at du ikke skal have den kursus til at køre safety car? Jeg har overvejet at få den safety car, hvis der bliver safety car kører. Det kan være, at jeg kan blive det ARL-ting. Ja, det er... Hvis man bare sætter reglerne sådan, at jeg ikke kan, man ikke får bøde for at holde det, så holder jeg bare lige uden på en pitten. Så lov. Og venstre ind, så bliver så ligger jeg og kører safety car. Jeg husker, at det er der i grænsefrihed som 6 og 5. Der kan du få sådan en pace car, som er lidt smukt bekaldt, så er du kun at lege safety car. Nice. Det er der mange, der bruger, jeg ved, dem der kører ligeløb i grænsefrihed som sådan her. Det er jo så meget sjovt at gøre. Når de kører rolling style, eller ja, hvis der sker. Det handler bare om det en, der rent bare skal finde ud af, hvad hedder det, kørebilen. Det er nemt nok, faktisk. Ja. Ja, du har en kontakt, fordi det er jo trods alt en PS3-kontroller, du bruger, du har mulighed for at justere gasserne på den. Ja, det spiller ikke nok. Så du, gør, så du kan holde mere med den i jævn hastighed. For helvede, Alonso, din fede gorilla. Jeg kunne huske, at jeg har været safety car kører på det tidspunkt i en league. Fordi jeg ikke var... Ja, hurtig nok. Dygtig nok til at være med. Ja, jeg var dygtig nok, men jeg var ikke hurtig nok. Det er det samme. Jeg var også dygtig nok til at vinde hele verdensmesterskabet på mig, hvis jeg lige fik en Red Bull racer. Nej, det, var, det er ligesom, det er det samme som Max Tilsand siger, hvis der sidder en Red Bull, så vinder jeg også. Det du lige sagde. Jeg var dygtig nok, jeg var bare ikke hurtig nok. Hvis du er dygtig nok, så er du også hurtig nok. Altså, for fanden, mand. Det er godt være, hvis du er dygtig til at køre, men ikke hurtig nok, så er det lige meget. Så er du ikke dygtig nok, jo. Ja. Men Alonso er i hvert fald røget lidt ned nu. Ja, yeah, weather conditions. DRS disabled. Selvfølgelig er den disabled. Ej, jeg er DRS, mand. Du er sindssyg, mand. Jeg ved ikke, hvor satan ham der, hvad hedder det, Hamilton, han er blevet af. Han er ligger bagved dig. Nej, han gør det ikke. Det gør Hamilton. Nå, det... Sagde ikke Alonso? Jeg synes, det er Hamilton. Det kan godt være, jeg sagde det, jeg ved ikke. Det er i hvert fald Alonso, jeg mener, jeg ved ikke, hvor han er blevet af. Han kørte ind i mig før. Ja. Nå, det er hvert ham, det er helt værst. Det er godt pas. Ja, så er det Chilton. Kloven Alonso, der kørte ind i mig, og det koster ham så lige en snortur. Det var det der. Jamen, han snorede fuldstændig ordentligt, jeg var bange for, at skulle til at få en penalty på det. Nå. Jamen, som finder jeg de der kommentatorer der for på 3 plus, som I siger. Fælde i kontrol. Det svarer til gengæld. Det er han så bare ikke. langsomt for en gang skyld. Nu er det bare mig, der er i kontrol i stedet for. Nej, jeg er også i kontrol. Det er sommer, der fører. Du ved godt, hvad, når du siger det der, så er det altid gået galt, ikke også? Det er bare styrke og gøre. Skos. Jeg har lige været at sætte den rundt. Nå, jeg er på fjerne. Jeg kan ikke ud fra, at man kan høre min ret mere. Nej tak, heldigvis. Nej. Jamen det er okay, men det er super. Det, ja, det gamle gik jo stykker. Det I ved I selvfølgelig ikke, ved, men ja, min gamle ret, det er de hasfor, man sætter dem på et spor og sådan noget. Det, jamen, de knækker simpelthen den ene side. Ja, du ødelagde dem. Jeg ødelagde dem ikke. Da jeg satte det på, så skulle jeg spænde den, og så knæk. Så det vil sige, der var en anden en, der ødelagde dem. Mod natur. Gå nu væk, Reiko, din gorilla. Hvad plads er du på? Ja, langt ned nu, mand. Hvad Gauchang, sker der? Eller Gauchang. Jeg ligger bag Gauchang på 11. Bare blame Gauchang. Reiko er lige skubbet mig af banen, mand. Vi kommer der i svinger lige før baglange siden. Så jamen, hvad plads er du på? Og mig og skubbe mig ud i gruset. Hvad plads er du på? Jeg er på 11, jeg sagt, nu efter din dør. Ja, jeg også se. 9. 8. Åh oh, nej, Peters, gå nu væk. Og Botten og Peters ligger sammen. Jeg tænker på, at man ikke kender en eller anden mod, hvor man har mulighed for at se alle bilerne, og så sådan et mindre, skal vi sige, en basic har i på tv, sådan noget. Nå, det kan du sige godt, altså du kan også få mods, der rent faktisk laver ordentlig damage, så din hjul kan sådan noget falde af. Ja, men det virker, ja, men stadig ikke fire timer på, så skal vi lige prøve at finde sig, hvis der er. Det var super fedt, så man skulle se alle folk sider over, hvor de var henne. Ja, så man rent skulle se, hvor de var på banen, i stedet for nyheden, så er bare en masse åndsvage prikker, du finder ikke se, hvor en nej, men jeg tænker bare på tidsmæssigt, som for eksempel ved, okay, ham er, han er 40 sekunder bagved ham sammen. Åh oh, ja, sådan kunne du også lave, så du fik de der grafikker derovre, der står, hvor hurtigt det er, eller ja, hvor hurtigt det alle sammen er. Det er basic den tid overvej, hvor der står, hvilken plads du får lige nu. Så vil jeg bare have ligesom, det står i virkeligheden. Altså, hvor der er de der nummer 1, 2 og 3 og 4 så siderne, hvor hurtigt de kører alle de fire der. Lol, jeg tror sgu ikke, de her tech, de holder hjem til opgang 7. Jeg har også min tvivl. Ja, hvad siger du? Jeg har også min tvivl på min dæk, de holder hjem. Jeg rykker min op på 8. bare for en sikker skyld, så jeg kunne altid se, hvis jeg kunne holde den. Det er godt nok utroligt, at de tager så meget skade, når man tænker på, hvor meget vand der egentlig er. Det er 25%, derfor så dækkende... Ja, altså. Stadigvæk.
Altså min bagdæk er næsten rød nu. Der er selvfølgelig en del kamulage, og de var allerede pænt smadret bare efter starten, så. Ja, okay, lol, det er tåget på den bane. Det er dejligt. Så skulle du prøve at køre bagved nogen, så er det fuldstændig umuligt at køre. Det ved jeg simpelthen godt. Jeg kører det Monaco. Det har selvfølgelig ikke haft noget weep, det er selvfølgelig ikke noget, det var bag, men hold da fast. Det var hardcore at køre i Monaco. I full wet. Monaco i full wet, det er fysisk muligt mere eller mindre at gennemføre. Er det ikke det samme, som bare normal Monaco? Fuldstændig kaos. Det gik så dog heldigvis over til Intermedias i sidste løbet. Nice. Men det har jo kun lige været 10 runder, som vi fik på Intermedias eller sådan noget, max. Jeg vil godt nok sige, at hvis jeg ikke vidste bedre, hvad lige før også det næste, det der skal over til Intermedias, når man tænker på Taiwan. Når man ser på vandet, så skal de ikke over. Ja, men en lille fingerregel, den kan jeg også få ud, hvis jeg allerede har sagt det. Det er, at det har jeg sagt sig før. Når der er jo se, at de begynder at tabe temperatur, altså de begynder at blive kolde. Så skulle man begynde at tænke på at skifte compound, altså over til Intermedias, ja. Eller gå skifte over til eller bare skifte til et nyt dæk, hvis der er problemer med dem. Det er klart. Men så er det nu så hvis radio eller hvis til Olgra eller hvis ikke Olgra. Hvis teamradioen ikke kommer ud og siger der at hvis de mener så skal over til Intermedias, så hvad man skifter med, hvis I ikke ser. Jeg lader finde på at bare skifte over selv altså. Det gør jeg har jeg lært for mange gange, når vi ligger og kører tørvejr, der pludselig begynder at regne, og så hvornår skal man skifte over. Og så ender jeg altid med at skifte over lige når omgang eller to på tidligst, når jeg smadrer dækkene. Det er jo, når de andre begynder at pitse lidt og roligt. Sidder og snakker med folk. På selskab. Hvad mener du? Hvis du kigger på mappet. Ej, det er ikke så galt. Det er lige kommet et godt stykke tættere på dig. Ja, det er også, fordi jeg ikke er cruiser lige nu. Ikke, ja. Det skal jo være sjovt for dem, jeg sidder og ser på, hvorfor jeg er ikke bare ligesom fjerfælde dominerer fra lab 1 af. Så tager jeg lige op på målsejren, lave 3 donuts, se hvor du så ligger, så har du sådan noget race for dig pludselig. Så bliver det sjovt at se på, jo. Hvis det altså ikke er full wet, når det er, at vi kommer til senden, og an på hvem vi gav være, så skal jeg simpelthen lige få bare til en donut. Hvor siger du, når vi kommer hvor til, siger du? Sidste lap eller sådan noget. Så inden jeg kører ind over morsejren og ind på, hvad mit gap er eller sådan, så skal jeg nok lige, så jeg ikke lige lave en fælde. Ja, det må vi se, om du kan. Det kunne være så konge, du prøver at lave det, så rammer du en eller anden kejl, så bliver du bare teamkillet på den. Nej, går det nok lige ind i morsejren, sådan noget, lige efter svinget. Ja, ja. Du kan se, hvor meget tid. Lang afstand du har, ja. Exactly. Altså, hvis jeg lige er 30-40 sekunder, så gør jeg det, men ja. Men det er fælde, at Hamilton ligger og jagter mig, så. Det vil jeg udmærke godt. Vi kan ikke komme status-update nede bag ved rækkerne, hvor er de pitter. Hvad siger du? Vi kan ikke komme status-update, når der er de pitter. Ja, jeg skal nok prøve at løbe med det, så. Hvad plads er du på? Ja, på 9. efter botten. Et sekund efter botten har Peter helt op bag. Jeg var bange for, at han begyndte at dive på mig lige ved. Så en McLaren sandwich? Jeps. Ja. Kom nu åndssvagt sauer. 9,5 sekunder skab op til eller ned til Hamilton, og så 500 del ned til fra Hamilton ned til Fælde. Så Fælde ligger i kriselinje på Hamilton helt sikkert. Ja tak, det vil jeg godt tro. Ah, de ligger alligevel med godt stykke plads imellem så. Ja, det var jeg fik tiden op på, men der var der 500 del imellem så. Ja, det er selvfølgelig godt ind sig fra sving til sving. Det kan også passe lige ud fra et sving, at det kan være Hamilton, der er længere frem, der er lige kigget op nu. Men når man ser på dem efter dig, så ser det ud til, at de ligger ikke sådan helt op i hinanden i hvert fald. De kunne godt ligge tættere. Ja, bestemt. De kunne ligge side om side. Kom nu en enkelt omgang mere. 600 deler. Næsten 700. Nice. Jamen trækker du fra dem, eller ligger de indenfor eller? Jeg trækker fra dem. Nice. For helvede, Peters. Jeg hader Postman Per. Ja, og Peters også, for den sags skyld. Ja, Peters, det er Postman Per. Men det er spændende at se i 2014, når det er, at de skal have 8-trins gearbox i bilerne. Ja, det skal nok blive sjovt. Jeg glæder mig mere til at se turboerne, vil jeg sige. Hvorfor det? Bare høre dem. Så det er langt siden, vi har haft, eller er det en del år, som vi sidst har haft turboer på. Det er selvfølgelig korrekt. Men du bare gå ind og køre noget F1 liter Classic Cup, så. Ja, det var ikke helt det samme. Altså, det var ligesom sådan en V20.000 med en turbo på, så. Jamen, det bliver så nok spændende at høre. Men synes du ikke, at der bliver kørt noget tørre spor i banen? Nej tak, det kan godt fortælle, at der kører. Jeg kan ikke se noget lige nu overhovedet. Jeg kan ingenting se. Så det var, at jeg havde det på Monaco op til efter på lap 2, der blev sat rundt. Og fik en penalty for, at jeg blev sat rundt.
Det er da også din fejl, så. Ja, helt sikkert. Ja, sige, når jeg ser dig køre, så er der også tit ofte talt ud over, når du bliver sat rundt. Ej, men jeg kommer ind i sne, og så kommer jeg ind, og så kommer... Ej, du bare ind foran ham. Jo, det er jo situationen, men her der var det ikke. Altså, jeg lå foran, og så kommer jeg ind, og så lokker han fuldstændig op, og så flyver lige ind i vejen foran. Nå, vi har sat bilen her. Jeg skal bare den her omgang rundt, så skal jeg bare ind i pitten nu. Ja, men samme her. Det er desværre kostet en helvedes masse plads, og det er lorteregn her. Jeg er på 12 nu. Ja, jeg skal også ind og pitte ind i det lap, hvad siger de så her. Ja, ja. Vi skal, nok kunne overspeke, så bare så over. Fuck. Helvede, Ricciardo, din... Og det er just, at vi startede op med at spille F1 2012. Der prøvede vi at pitte samtidig begge to, fordi vi lå tæt på hinanden. Åh, det var fail. Fordi du holdt og ventede. Ricciardo er fail. Nu er han på 5. pladsen på grund af den kære Ricciardo. Hvad plads er du op på? Jeg har lige sagt, at jeg er nede på 5. pladsen på grund af Ricciardo. Hvad plads er du op på? Nå, men jeg vil ikke have, så at sige. Jeg sidder ikke og kører mit eget løb, bare. Jeg synes, du tager efter. Ja. Ja. Og Alonso på 14. Nej. Så er der Box. Box. Der er også full web. Så er Leonardo også rundt. Red Bull er i gang med at gøre klar. Nice. AMG er i gang med at gøre klar. Nice. Jeg tror halvdelen af halvdelen kommer ind nu. Der er der er to ja, der er tre biler inde i pitten. Nice. Jeg vil nemlig sige, det var, at Red Bull lige var gået ud inden for deres der er små stole. Ja. Jamen, de stod ja, ja, derude og var klar, så... Ja, jeg ligger på 15 med Susie lige bag mig. Lad nu være, Susie. Ud i græsset med dig. Wow, jeg sætter rundt i første sving. Nice. Hvis jeg kan huske, hvor pit engang er. Der var den. Bare på den blå streg. Jeg har ikke den blå streg på. Hva? Jeg har sat min til lap 8, så... Nå. Så derfor så... Jeg kan lige prøve at se, om der er klar nu. Der er en Ferrari inden, ligner det. Og der er en... Hvad er den? Ja, nu kan jeg så ikke se noget mere. Der er også en Marussia, der kom ind nu sammen med mig, ligner det. Ja, godt stop, godt stop. Hvor hurtigt var det? Pas, lad lige... 3,1 eller andet. 3,1, tror du det er godt stop. Det er et normalt hurtigt stop i spillet. Ja, jeg synes, det var godt stop. Jamen, det er det også. Altså, 3,1, så ved man, at jeg har et godt stop. Eller 3, jeg bare er ren 3. Det er normalt. Hva? Så er det godt, så er det ikke normalt, så er det godt stop. Og nu er jeg på 19 af de pt foran Alonso, eller bagefter Alonso sådan noget. Jeg ligger og jagter masser. Han er på tredje. Nice. Han går nok i pt efter den her omgang, så. Ja, men de skal også pt efter den omgang her, så næste omgang igen. Det gør de pt efter den omgang, jo. Ja. De pt altid med en lap som mellemrum som regel. Det er egentlig sjovt, de aldrig kører forskellige taktikker egentlig. Bare lidt fæsen egentlig. Det er også det der, at forregnen har lidt mere power, end jeg lige har. Jeg kan ikke se en, jeg kan ikke se en dyt her. Ja, Mars og Peter. Der er en, der fortsætter op foran. Ja, jeg kan heller ikke om det her. Jeg ligger bare i jagt eller så. Det er Hamilton fortsætter. Ja, han er ligeglad. han kører bare på tørvejr, stikker, så han stod med en kniv og lavet skåret mærker i dem. Så eksploderer de, som de gjorde for ham på Silverstone. Nej. Det er kun tørvejrstækkende. Der er en tos, der har taget kejlen heroppe i et af svingene. Kan du køre ordentligt? Okay, Hamilton pitter alligevel. Han kørte bare midt ud på vanen, derfor. Ja. Okay. Han kørte i pit, Nå jo, han kørte i pit. Okay. Åh, kom nu dit sløve babybil. Jeg får i hvert fald ikke nogen point der at race, medmindre der er en eller anden tos, der kører alt noget. Alt kan ske. Ja. 5 runder, 5 omgange tilbage. Ja. Ligger på 19. pladsen, altså, helt ærligt. Det er det ikke. Der er selvfølgelig en del ind i pitten nu, så det rykker mig også lidt op, men stadigvæk. Alt. Jeg skal så også lige forbi dem ned i første sving først, så de kommer nemlig ud nu, mange af dem. Ui, er det et oversøgende her? Eller, ja, ikke bare oversøgende, bare udskidning. Nice. Noget. Jeg tror, Sutil den er sur på mig nu. Hvorfor? Hvad kørte du ind i ham, eller hvad? Jeg skal bare lige foran ham, lige da han kom ud af pitten, så skal jeg bare lige foran ham.
Det var jo derfor, at Perez måske var aggressivt dejligt, fordi jeg kom til at cutte ham ved, i træning eller kortfaring, kammerat. Det gør det op til, at du ødelagde hans. Og så kan han ikke forvide, ikke, hvem der er, den lige så, så han gik bare amok. Ja, altså, det er svært at se forskel på bilerne. Det er ikke så, at du skal bruge det hjelmene. Ja, det kan du så ikke altid, hvis de har nogen af det samme hjelm. Det er rigtigt. Det eneste måde, du kan se forskel på, det er det der T-op ovenover, hvor kameraet sidder i. De har forskellige farver på de to biler. Det har de i hvert fald haft til, det ved ikke, om jeg kan. Det skal jeg ikke blive klar på. Klarer de her, i hvert fald. Fjerde omgang tilbage. Lad os se, at Sauber skal vinde igen. Jo, no, ikke mig. Vinders anden race. 16. pladsen. Faste slap 51.2, ja. Jeg forstår ikke lige, fordi det er på mit outlap. Ja, hvad siger du? Det er på mit outlap, det der. Nice. Det kan jo så bare tyde på banen, og bare tørre en lille smule op stadigvæk. Det er det jo ikke. Det kunne det jo gøre, siden du på din outlap kan lave sådan en tid der. Og du kan jo sagtens sætte den tid på din outlap, du kommer jo inden for pitten af, så. Så den tæller jo bare, når du kører over stregen under Andreas. Det kan være, at det lige var det bedre kapital til at køre pitten og køre udenom. Nej. Ej, jeg tror også ikke, det kan på det her, den her bane. Men der er med Monaco, tror jeg, altså lige for øvrigt, tror det kan. Silverstone kan det, men det må vi ikke gøre. Vi må ikke, det må vi ikke, ja. Så handler det bare om at lave noget lort, så du får drive-thru penalties. Ej, det må vi selvfølgelig heller ikke. Det bliver man også bare kigget efter tre gange, så. Ah, jeg mener også, at det er med reduce, så jeg mener, du skal have fem eller sådan noget. Ja, okay, ja, så fem der. Stadigvæk. Det er også dumt. Det skal nok prøve at være. Så er ikke det rigtige tæer, der sådan er, jeg vil sige, gerne vil se noget mere af det der Apex Race League video, der jeg lægger ud en gang imellem. Så jeg starter først op igen, var den 16. Det var den 6. januar. 6. januar eller 7. 6. Ja, 5. 6. tror det var. Det var 6. Det var i hvert fald mandag. Eller ikke mandag, en søndag. Jeg tror det. Det er nok en 6. januar, så der startede op igen. Start i januar. Ja, start i januar, ja. I første to uger. Apropos ARL, ikke også? Mm. Du skal måske lige hurtigt se på den video, du har lavet op her fra Canada. Den beskrivelse, du har lagt på den. Hvad da? Der har du skrevet noget med Sauber skal ud og køre igen, og vi skal ud og køre i Sauber. Du kan bare kopiere den fra din normale F1K championship ting. Det skulle jeg gerne sidde her, ikke? Ikke dig, tænker, men det var der, den lige var kommet ud næsten der. Ja, okay, så nok derfor. Det kan godt være, du har for det stille, det skal jeg kunne sige, men det så i hvert fald mærkeligt ud. Så det læser, så skal vi til at køre her, eller lige så står der noget med dig og mig og Sauber, hvad fanden? Ja, det vi kører i Sauber lige pludselig. Ligesom jeg siger til alle andre, mig og Olli, vi er secret teammates. Okay. Jeg er sikkert teammates med Winters. Så næste løb, det eneste der sker, det er bare at kun gå efter ødelægge for dig. Og hvis du lapper mig, så skal du have lov til at grine, der skal forbi mig, hvis du har hurtigt nok til det. Men som sagt, jamen, det starter først op igen den 6. januar eller sådan noget. Ja, 17. december i dag, så. Ja, så der går hen over jul og sådan noget. Så. Lige præcis, der er pause endnu. Men også der igen, så skal jeg selvfølgelig nok komme ud. Det er selvfølgelig Silverstone, vi skal ud og køre på næste gang. Skal du komme ud af skabet, eller hvad siger du? Ja, jeg hopper ud igennem Silverstone-skabet. Og det synes jeg, det er nok interessant at se, hvordan det kommer til at gå på Silverstone. Der er folk, der siger, at de gerne vil vinde der og sådan noget. Det kan være, at jeg rent bare har fået point. Det må vi se, hvis der er nogen disk, ikke der? Det er nok trænet et eller andet. Disqualified. Så ja, det er træning, det kommer rigtig meget til gode der. Selvfølgelig er ikke trænet for mig, men så bliver vi selvfølgelig bare træet til sidst jo. Men så er det nok svært at se. Jeg satser da igen på en top 4. Det er mit mål for den sæson her i år. Ens mål skal altid være top 1. Det kan det ikke være, på grund af at... eller nu er Chris selvfølgelig forladt os, så... Så nu har du rent en chance for at komme på det. En top 3 er faktisk være mulig nu. Ikke, ja. Det kan være sjovt, hvis du ikke nåede at få flere point, end han har i løbet indtil videre. Jamen det er så også han på, synes jeg, ham der er S.E.U. Mewshing, der finder han hedder. Han er han, ja. Der selvfølgelig ryger indtil, og han er også pænt hurtig. Han er... Ja, jo. Men altså, mit mål er at slutte i top 4 eller over derover. Så ja. Ja, jeg ser, jeg tror, det er en god race derinde, hvert fald. Ikke, ja. Ja, undskyld for mig også, hvor I kan få lov til at se Spanien, altså Catalonia, og selvfølgelig Monaco fra ALA, men jeg har ikke lige haft plads og sådan noget til det. Og ja. Altså, jeg forstår mig ikke, hvorfor du gemmer alle dine YouTube-videoer på computeren, i stedet for bare slet dem, når de er uploadet. Hvis der er, at så nogle videoer, nu var der blevet noget copyright, og pævende nogle af de F1-videoer, jeg har lavet om mig, der var noget, ja, som det også gør på Facebook-feed, at hele dem der, hvor jeg satte de der hotlaps der,
Pernitron om Sigib, som jeg ikke forstår, at den ikke kan blive copyrightet. Men det var bare copyrightet, og så har I som valgt at gemme den, hvis var, et eller andet skulle ske med et korrupt, et eller andet whatsoever. Hvis du vælger at se den kryds på, så går jeg wheel up for den igen, hvis du det jo. Ikke. Men det er jo så det, jeg skal simpelthen ikke så hardt til sikkerne. Okay, der gik min DS større. Nice. For det er jo også, når det betyder rigtig meget, at løbe der løber der nogen, nej. Spørgsmålet er, om det vingen så står åben. Altså, se. Wow. Det kan være fucking kongen, hvis den gjorde det. Det gør den dog ikke, men jeg også, hvis den vingen står åben, så kommer jeg ikke lige igennem det løb af det hele serien. Så skal du i hvert fald til at slå en sænkt fart noget. 15 sekunder op til, eller ned til fælden, så... Ja, hvad var den før? Bitten. Det kan jeg ikke huske. Jeg er ikke mærke til, at den først gik igen, nej. Ja, vi har holdt øje med det jo. Ja, en af omgang tilbage, når jeg kommer hen over målstranden. Ja, der er der på vejen over målstranden nu. Eller, på nu eller noget. Ja. Nice. Jeg er kun oppe i totalt. Se, what? Det er ikke allerede smadret igen. Jeg er kun oppe i totalt deroppe. Ja, det er min sgu også. Jeg ved ikke, hvad der er nogle udulige Pirelli-dæk, det her. Ja, de Pirelli. Ja, men for fanden, det giver ikke nogen mening, at de bliver smadret på så kort tid. På sådan en bane som den her. Når den er så våd, altså, jeg forstår det, at du er ved at tørre op. Så kan jeg forstå det, men det er det bare tåbeligt. Det er jo lige før jeg... Julespind, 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 jeg laver også meget julespind. Jamen, de dækker jo også meget. Ja, men jeg laver også meget julespind. Det er lige før jeg våger på, at jeg kører længere tid på dem på en helt tør bane. På fuldværelsen her. Det er lige før jeg... Det er lige sgu lige før. Det er 7 omgange på et dæk. Det leder man ikke meget. Det er stadig 25% race, hvis jeg vil sige, at din dækforbrug er betydeligt højere. Ja, jamen stadigvæk. Det er dårligt. Så har jeg spillet køje, eller køde. Der er ikke sådan nogen, der gider crash-jack og kommer op på pointen. Du sidder bare over på en safe guard, eller? Ej, safety guard var jo ikke skidt af. Så bliver jeg bare ved med at holde den her nede. Jeg skal jo have nogen, der crasher sammen og ødelægger det hele for alle andre også. Det er du korrekt. Jeg var nede baglandet siden, med sut til lige røven. Jeg var nede af det der hul, der var omkyndet og så op igen. Jeg er indtil, at overrasket over, der ikke ligger smart vand dernede. Ja, egentlig, men det kan selvfølgelig være, at den er lavet nu. Har ikke lagt mærke til, hvordan Malaysia ser ud i, hvad hedder det? I wet i virkeligheden, men det kan da være, der er lavet sådan, at vandet løber væk derfra. Netop det går, ligger, det går, der ligger noget dræn eller eller andet. Ja, det er jeg næsten tror, du gør, for det er jo netop lavet. Så det er jo ikke skidesmart, hvis de har en lille bane, hvor der pludselig bare ligger en 2 meter vand. Altså. Nej. Det er ikke skidesmart, at du kommer ind på en lidt ræske ned og døbe hele bilen under vand. Og så er vi en Jeg tror, det er sjovt i nogle biler, men... men regnen kan jeg fortælle, den er taget til. Regnen eller regningen? Regn. Begge dele. Det er for nogle dyre dæk, det her. Ja, det er helt sådan. Med regnen har taget til. Kunne kraften have kørt længere på et par fra til Hansen til 2000, altså for fanden. Der har vi også fået alufælge med. Jamen for fanden, mand. Så er det sidste vej, vi går over til nu. Ja, jeg er oppe i toren igen nu. Og jeg er på den næstsidste 13 omgang. Jeg begynder at samle feltet bagved. Nice. Jeg tror nok, hvis jeg var dig, altså nu har du godt, du ikke har overdrevet lang tid ned til feltet. Men jeg vil måske tage overveje. Det er Hamilton nu. Hvad siger du? Hvad skal jeg gøre? Overvej at bare holde dig bagved dem og køre lidt mere stille og roligt. Bagved Hamilton? Bagved feltet for fanden, i stedet for at køre ind igennem dem og prøve at overhale dem alle sammen. Jamen det gør jeg også, det gør jeg også. Fordi du ved udmærket godt, hvordan de kører. De kører værre end mig, altså for fanden. Altså meget til fordi for at fange ham, fordi jeg kører lidt ja, jeg har problemer med dækken nu. Virkelig problemer. Det er jeg sgu også. Altså min skrider, den bare kører lige ud. Hvis jeg det gør min også. Kigger på rettet. Det gør min også. Hvad nu? Min fuel siger minus 1 lap, og nu begynder den også at blinke. Ja, det siger de sgu... Har du kørt på Ridge, eller hvad? Nej, jeg har kun kørt på standard hele tiden. Jeg har tjekket dem lige der i starten af... Jeg har plus 1 lap. Jeg har plus 1 lap, så... Nu er den op for optimal igen, men... Det er når du bremser sådan noget. Hvis du kører ned i slukken og sådan noget, så er det værd, at... Hvad skal man sige, benzin vil presse op, sådan det oplever jeg ofte. Ja, sikkert. Vil du se, men du skal ikke tage dig, at tankerne der begynder at blinke. Du skal tage dig, at din ja. Sted fuel, du ved den her. Ja, ja, det vil jeg godt. Så skal vi starte til donutten. Ja, ja, jeg ligger dog modstrand nu. Nej, nice, jeg var op på baglang siden nu. Nice. Jeg ligger lige med suit til her. Om vi taber eller får en anden plads, det er jeg ligeglad med. Vi laver en donut. Jeg griner, hvis vi diskvalificerer på det. Det kunne fucking til kongen ud. Det kan være, at du får en Tigris penalty til næste race. Here we go. Fuck yeah! Go, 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 han kommer gennem svinget nu. Løb! Nå, det er dig, der laver gul flag nu. Mm-hmm.
Sådan der, donut. Sebastian, eller... Nej. Stealing.dk vinder. Woo! Stealing Gaylord. Det går. Ikke Gaylord. Det kan lyde, som på det engelsk, så går man ind og siger... Det kan være for en konge, når du kommer over, ind og ser den her video af dig bagefter, så bare siger... Det er sådan, du bliver diskvalificeret. Du har haft noget forkert maling på din bil. Åh oh, ja, det er som Kevin. Fuck dig. Hvor er du henne? Det kan jeg ikke lige se. Jeg bliver ved med at se botten. Hårnullen. Okay. Hvem sagde, at du kunne se? Jeg bliver ved med at vise mig botten. Nå, nice. Jeg ligger sammen med Sutil på 16. Du lige går forbi vej 3 på vej forbi 3-tallet hedder det. 16. Hold banen, skulle du tage op herop. Nej, hvad laver den? Hvorfor holder jeg ikke min kæft? Lige når man siger, at banen er taget op, så skrider bilen bare ud. Ej, det er dig, der er der. Nede på 17. Jeg ser. Jeg vil nok klage til Sauber, du laver. Du sætter den ikke rundt. Jeg følger dig. Vejs, du skal gå med en seer stolt, ikke? Ja, jeg skal nok lige lege lidt, så. Dog. Jeg leger jo bare, jeg har masser af tid. Lige lave lidt julespind ud gennem græsset og tage kejlen med. Den skal med over målstranden, kom så. Nej! Pis. Er der ikke en skilt her, den skal tage med over målstranden? Nej. Jeg behøver noget ikke at bremse helt. Altså, det kunne jeg sige. Hvis jeg kørte for mig lidt i virkeligheden, kunne jeg godt finde på det der. Bare holde lige foran målstranden og vente til nummer 2 kommer, så lige kører over lige til sidst. Lol. Der var ikke nogen, der fik nogen straf, var du? Nej. Nej. Du var alle gennemført, sgu. Det er jo fantastisk, du. Ja. Yeah. Jamen, det var det for den episode her. Næste gang, så har vi fandme for løb, hvis jeg også er næste gang, det kan jeg ikke huske. Yes. Det finder vi ud af til næste gang. Ja, sådan noget lignende. Exakt. Om ikke andet, vi ses snart igen.